Tretrinsreglen. Tretrinsreglen består af 3 trin, hvor man først udregner delta y, derefter udregnes differenskoefficienten, altså sekantens handling, og derefter bestemmes grænseværdien for differentialkoefficienten, altså tangentens handling. Vi starter først med at sige, hvad ved vi? Jeg har fået udleveret funktionen f af x0 er lige med x i anden minus 7x. Hvor vil vi gerne hen? Vi vil gerne finde f-mærke af x i anden minus 7x. I det første trin udregner vi delta y. Det vil sige, at vi bruger delta y til at sige sådan her. F af x0 plus h minus f af x0. I forhold til vores funktion, så kommer vores x i anden til at stå sådan her, og vores 7x kommer til at stå sådan her. Men det er det første led af delta y regnereglen. Så den kommer til at hedde parentes x0 plus h i anden minus 7 parentes x0 plus h parentes slut. Så kommer vi hen til det andet led af regnereglen for delta y, som kommer til at hedde parentes x i anden minus 7x i 0. parentes slut. Så skal vi hen og ophæve vores parenteser. Vi skal få det her i anden, der stod opover, ind i vores parentes. Så det sætter vi ind. Så det kommer til at hedde x0 i anden plus h i anden minus 7x0 plus 7h, fordi vi skal putte 7 ind i parentesen. Så vi putter 7 ind for en x0 og 7 ind for en h. Og så kommer den stadigvæk til at hedde minus x0 i anden minus 7x0. Så ophæver vi parenteserne endnu en gang. Så den kommer til at hedde x i anden minus h i anden plus 2xh, fordi så har vi ophævet den her parentes, plus 7x0 plus 7h minus x i anden, x0 i anden minus 7x0. Så skal vi begynde at reducere. Her der kan vi så se, at vores x0 i anden, de går ud med hinanden. Vores 7x0, de går ud med hinanden. Så har vi til sidst kun tilbage minus h i anden plus 2xh plus 7h. Så kommer vi ned til næste trin. Altså opstille vores differenskoefficient. Det vil sige, at vi tager delta y og dividerer med h. Så vi tager det, vi fandt ud af i første trin omkring vores delta y, og sætter ind på delta y's plads. Men da man aldrig ved helt, hvad h er, så lader vi bare h stå for sig selv. Så den kommer til at hedde minus h i anden plus x0h plus 7h divideret med h. Men fordi vi har for mange h'er, så bliver vi nødt til at reducere. Så h sætter vi uden for parentesen, så det er sådan, at vi kan fjerne h'erne og reducere. Der kan vi allerede se, at der forsvinder nogle h'er her på den her side, som der var på den her side. Så det endelige resultat ved differenskoefficienten er minus h plus 2x0 plus 7. Så skal vi så bestemme grænseværdien for differentialkoefficienten, altså finde f-mærke. Der har jeg valgt at bruge limes. Hvad siger du? Limes, og så skal du have h gående mod 0. Og så bruger vi jo så det, vi har brugt ovenover, altså delta y divideret med h. Altså i hvert fald vores resultat derfra. Så siger f-mærke af x er lige med limes, h gående mod 0. Så sætter vi vores resultat ind for trin 2, altså minus h plus 2x0 plus 7. Og fordi h nu går ud med hinanden, eller fordi h skal være gående mod 0, så vil det jo sige, at h her det bliver til 0. Så det endelige resultat kommer til at hedde 2 gange x0 plus 7. Og det var tretrinsreglen.